Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sandal fra Bella Moda. Her er en super smart laksandal lavet i sort og lige til at stikke i. Har de to brede remme her hen over foden, og den øverste rem kan reguleres med spænde. Sandalen rummer godt i bredden her, men kan selvfølgelig strammes ind over vristen. Sålen indvendig er lavet i ruskind, og den har svangestøtte og formet efter foden. Så dejlig blød at gå i. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.